Jeg har åbnet det her keyboard, fordi der er lige et stik, der har sat sig fast. Det er det, vi hører på musikken her. Og det er jo fantastisk, at det fylder altså ikke mere end en printplade med på sådan en A4. Og så to små højtalere. Og der er jo 100 melodier og 100 rytmer og 100 forskellige lyde fra guitar og violin til trompet, altså alt tænkeligt.